Simon, skulle du ikke arbejde? Og undskyld, Jannik. Jeg var bare... Dog? Jeg ville have sagt ked af det, men tak for komplimenten. Kan jeg stille dig et spørgsmål? Men bare det ikke drejer sig om mit arbejde, er det fint. Hvad har du imod dit arbejde? Seriøst? Okay, næste spørgsmål. Vil du foretrække dovenskab frem for lidenskab? Jannik, jeg er ikke i humør til at... Svar nu bare på spørgsmålet. Dovenskab? Hvorfor? Det er til projekt, vi har kørende. Men vi mangler en forsøgskanin. Interesseret? Okay, det er nu ikke det bedste. Det kommer ikke til at kunne hælde dig. Jeg tror, det er dogen. Wow! Det der kan du godt glemme. Jeg vil bare give det et forsøg. Nå, hvad synes du? Er den ikke flot? Jo, meget. Hvorfor er den et køleskab? Det er sådan ikke for andre til at blive mistænksomme. Man kan jo ikke mistænke et køleskab, hvad? Og jeg mistænkte det i hvert fald ikke. Nej, nemlig. Er du så at sætte dig ind nu? Og du er sikker på, at det her er sikkert? Hvad ligner jeg da, en gal videnskabsmand? Nej, men hvad har det her overhovedet med dovenskab at gøre? Det finder du ud af, når det hele er overstået. Virkelig? Nej, sæt dig nu ind. Det her føles utroligt trængt. Jeg går ind og går i gang. Vi er nu ikke for længe inde i skabet. Ej, gider du lige? Er du egentlig født i et cirkus? Nej. Så husk at lukke døren! Nå ja. Okay, jeg tror godt, jeg vil ud nu. Oliver, nu helt ser på, at du vil være mere doven. Jeg kan ikke mærke mine fødder. Jeg kan ikke mærke mine fødder! Men jeg kan stadig se dem. Det er for sjovt, det her. Væk med dig, din dumme flue. Væk med dig! Væk med dig! Væk! Væk! Oliver, er du okay? Føler du dig mere doven? Doven? Jeg hader at være doven. Doven er synes det værste. Det føles som om, man er død. Men hvordan har du det? Flyt dig så! Så meget fyldt os for dig.